Når man skal i gang med at bruge sin lætekop, tager man den selvfølgelig ud af posen her, så den altid skal være opbevaret i. Man starter med at gøre den ren, sådan at der ikke er noget skidt eller bakterier på den. Og mens den er stadigvæk er våd, så folder man den. Man kan også vælge at putte noget glidecreme på herop, sådan at den er lettere at indsætte. Men som sagt, mens den er våd, så folder man den sammen en gang her på midten, og en gang til her. Og så er den faktisk klar til at blive ført ind, sådan at den buede ende her, den vender nedad. Man kan også vælge at folde den på en anden måde. Det viser jeg lige her. Man sørger igen for, at den er våd, og i stedet så trykker man faktisk ned her på midten, sådan at den får en fold her. Og så er den på samme måde også klar til at blive ført ind her.